Fjolles, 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 så fjolles, så fjolles, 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 så fjolles, så fjolles, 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 så fjolles, skaber eventyr. Fjolles, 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 så fjolles, så fjolles, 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 så fjolles, så fjolles, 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 fjolles. Lasse, er der bare ingen af de der 3 disk, der virker? Og du må ikke smøre dem. Har du noget at kaste? Okay, 1, 2, action. And welcome back to the, Hvor vi skal snakke dansk. Slap dog af, hvor du krukket, det var da helt vildt. For helvede. Nej, jeg er bare sådan et Lene Thorsbøl. Fjolles og fjolles. På eventyr. Hallo, hvem fanden er Lene Thorsbøl? Det ved jeg sgu ikke. Det er nok en af de der demokrater der. Er vi to totalt seje nu? Totalt seje, der! Nå. Alex stemmer på demokraterne. Bare lige. Men ja, vi er sådan set for at introducere noget. Alex, du ved, hvad der er på programmet i dag? Der er en pik. Ja. Ja, og så er der også anden del af det der talent. Noget. Hvor jeg ikke er med. Vi glæder os meget til... Fordi de ikke gad have mig med. Nu er jeg sidde her sammen med Lasse. Jeg er sgu da heller ikke med. Nej, men du er også dårlig. Ja, take it. Talentshow for talentløse fjolser. 2008. Ja, vi er nu på dag 2, hvor vi skal møde en mand, der påstår, at han simpelthen kan synge gospel helt solo. Oh happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus walks, when Jesus walks. Okay, jeg tror det er godt nok nu. Ja, tak, det. When oh happy day, oh Jesus walks, yeah. Good. Jeg er ligesom i Spider-Man. Jeg kan lige kravle op ad væggen, og så kan jeg bare kravle rundt på loftet. Jeg kan med mine bare hænder skille. Vil I gerne se? Ja, det vil vi faktisk gerne. Prøv at vise os, hvad du kan. Okay. Au, krampe i højre fod. Au, det kan jeg altså ikke gøre alligevel. Vi må lige vente til næste gang. Det kan jeg altså ikke lige. Yes, vi venter bare. Det kan jeg ikke. Vi venter bare. Det kan jeg altså ikke. When Jesus walks, oh happy day, oh happy day. Ja, og velkommen tilbage. Hvad kan du? Jeg kan falde hurtigt i søvn. Du kan godt sætte mig ned. Ja, bare sæt dig. Men det der med at falde i søvn, er det ikke en sygdom, om jeg må... Ja, man må sige, at han er god til det, han. Ja, goddag. Hvad hedder du? Jeg hedder Jens. Og jeg kommer fra Ejle. Yes, og du har ikke været med før, har jeg forstået. Nej, det har jeg godt nok ikke. Det har jeg så ikke. Det har jeg. Men du ligner ellers bare en. Ja, men ved du hvad? Det har sgu nok været min tvillingebror Ja, der. Han er syg med den guitar der. Det er han. Det synes jeg ikke, ja. han var. Nej, men han er ellers vildt god. Så I kan bare stemme på ham. Han er altså også rigtig god. Derude der. Ja, du synes ikke, du skal reklamere for de andre. Nej, Jeg synes mere, du skal gøre det for dig selv. Ja, jeg skal spille piano. Jeg hedder Jens, jeg kommer fra Vejle. Jeg skal spille piano. Og det vil jeg altså lige gøre. Det er sådan en sang, jeg har skrevet, der hedder Jeg vinder talent. Talentshowet for talentløse fjolser. Det har vi faktisk hørt en, der hed før. Ja, men det er en ny sang, som det, altså det har ikke noget med det at gøre i hvert fald. Okay. Det er noget helt nyt. Ja, okay. Det er totalt originalt. Så vi skal bare lige høre. Så skal vi høre.
Jens, stå. Ja, vi har fået en synsk person ind, jeg ved ikke. Ja, jeg kan læse en avis på hovedet. Ja. Og jeg tror, at der kommer børneprogrammer på TV2. Okay, det er godt. Fremskridt alligevel der. Det er første gang, jeg har ramt rigtigt. Se med næste gang, hvor vi finder ud af, hvem der vinder. Det er også fjollet. Lige der. Ja. Nu sidder jeg sikkert og undrer jer over, hvorfor at jeg sidder her, og vi er ikke længere hjemme ved Alexander. Og jeg har noget helt andet tøj på. Og måske et par andre ting, hvorfor skiltet hænger over på min opslagstavle. Hvorfor har jeg sådan en grim nissehue på. Men det er noget, som vi nok skal få svar på senere. Alex har ikke lige i dag. Han kunne ikke... Han var lige ude at skide. Så det er også en af grundene til, at jeg ikke er hjemme med ham mere. Men det var simpelthen alt for i dag. Så kig med næste gang. Sådan må vi håbe, at han er færdig med at skide til det tidspunkt. Yes. Hygge jer.